Centrum Pæle er en produktionsvirksomhed, der er specialiseret i at producere betonpæle, blandt andet til boligbyggerier, broer og elektrificering til jernbaner. Vi arbejder hele tiden på at udvikle og optimere, sådan til at vi har de løsninger, der matcher fremtidens behov for os, hvor vi tænker rigtig meget på arbejdsmiljø. For alle de her små idéer, der kommer i hverdagen, har vi et godt samarbejde mellem Centrum Pæle og Skargo Concrete om at få dem ført ud i virkeligheden. Nu her, hvor vi står her i Hedensted med det Skargo Concrete-anlæg, vi har her, det har vi været i gang med at blande beton med i lidt over 2 år nu. Der er helt sikkert noget, der har udmærket sig rigtig godt, og det er blandt andet processtyringsanlæg med Skargomaten. Udover det, så i det her anlæg fik vi købt med det automatiske vaske af blander og cornflakeskonvejeren. Det er noget, blandemesterne har taget rigtig godt til sig, som førhen skulle stå med højtryksrenseren i meget længere tid. Det har gjort rigtig meget ved arbejdsmiljøet. Kvaliteten af de produkter, som vi køber ved Skargo Concrete, det betyder selvfølgelig rigtig meget for vores produkter. Fordi vi vil gerne levere produkter i allerbedste kvalitet, og derfor kræver det også, at vi har udstyret til at kunne blande en god beton. Så det er jo også en af grundene til, hvorfor vi har valgt Skargo Concrete.